er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Nu skal det handle om en branche, jeg tænker måske ikke er helt lige så hårdt ramt af coronakrisen som mange andre. Nu skal det endelig handle om smartphones, som måske er ekstra værdsat i disse coronatider. Nu har jeg en linje igennem til Kasper Knudsen fra Fixmac. Og lad mig lige starte med at spørge noget om det, vi taler meget om hjemme hos os. Det er nemlig, altså, hvordan man gør sin bakteriebombe af en telefon ren. Altså, må man godt bare for eksempel bruge husholdningssprit, eller skal det være sådan nogle specielle plejeprodukter? Altså, om du bruger husholdningssprit, eller hvad du gør, så længe du ikke hælder det ud på selve iPhone, men tager min klud og dupper det på, så sker der ikke noget, og der vil ikke ske noget med telefonen eller med garantien på nogen måde. Så det er jo også, som sagt, også en god måde at holde telefonen ren på. Det er selvfølgelig bare ved at tage spritten her, lige trykke det ud, og så ud i en klud, og så ud på. Så får du renset hele overfladen, som du bruger med fingrene hver dag, og så er du faktisk sikker på at kunne have en telefon, som er bakteriefri. Men det er selvfølgelig en god idé at gøre det flere gange om dagen, synes vi. Kasper, jeg ved, at Fixmac, ligesom rigtig mange andre sydfynske virksomheder, har gjort jeres for at hjælpe til i den her tid. Hvad er det, I har ydet? Jamen, først og fremmest kæmpe respekt til sundhedspersonalet for ligesom at stå sammen i den her tid. Den måde, vi også blandt andet hjælper på, som vi også kan se rundt omkring i byen, som jeg synes er super fedt, at byen står sammen på den måde. Det vi gør, det er, at vi giver 30% rabat til alle, der arbejder derop, hvis de kommer bare ned og viser noget legitimation. Plus at, og det er jo på alle reparationer, covers osv., plus at I får gratis panserglas på. Det vil sige, at hvis det er, at I har en telefon, som lige skal beskyttes, så kigger de bare ned til mig og viser noget ID, så skal vi nok smide gratis panserglas på. Og det er den måde, vi synes, vi kan hjælpe bedst muligt. Sikke et fint initiativ. Jeg mener personligt ikke, vi kan vise for meget respekt for heltene i sundhedsvæsenet, ambulancetjenesten osv. Så synes, det er et rigtig godt bidrag. Tak for det, og tak fordi du tog dig tid til at være med her. Selv tak, Danny, og tak fordi jeg måtte være med. Og du kan altså selv se mere om Kaspers services inde på fixmac.dk. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.